Hej Marianne, Hej. og hej til jer derude. Vi er her på de 9 porte i København, hvor vi skal have en ceremoni i dag med 10 mennesker udefra, og så os 2. Og det nye er jo, at vi har kameraer på. De skal ikke være på i dag under selve ceremonien, men vi har lige haft lyst til at lave en lille præsentation og en velkomst til, at vi fra næste måned kommer til at have nogle online ceremonier, hvor man altså kan være med derhjemmefra, så man ikke skal være i København for at være med, men kan sidde derhjemme og være med i cirklen herinde. Så Marianne, vil du ikke fortælle lidt om, hvad det er, der sker til sådan nogle ceremonier? Ja. En ceremoni er en meget vigtig ting, fordi det bevæger energi. Og det at fokusere for eksempel på det, vi skal her om lidt, lys. Der sker noget særligt, når vi er en gruppe af mennesker, uanset om vi er fysisk sammen eller vi er online sammen, så kan vi få et meget større resultat, når det er lys, vi fokuserer på sammen. Vi har simpelthen brug for at være fælles, og vi har brug for at kunne mærke, at når vi holder et fokus på det samme, så gror det. Og hvis der er noget, verden har brug for lige nu, så er det lys. Så det må vi simpelthen give et bidrag til. Og det kan vi rigtig godt lide at gøre her fra de 9 porte. Ja. Så en ceremoni, hvad består den af rent praktisk? Hvad skal vi lave? For mig er en ceremoni både en meditativ proces, men også noget praktisk. Jeg har for eksempel forberedt, at vi skal trække nogle små kort i dag. Og det er ikke sådan nogle englekort, som det også kunne være, men det er nogle kunstnerkort, hvor der står en sætning på til hver af deltagerne. Og så er der et supplerende kort, der viser lidt vej i forhold til chakrasystemet. Så det vil sige, at man trækker faktisk 2 kort, så man får en lille vejledning om, hvor er det, at der muligvis var et godt arbejde at gøre. Og så vil jeg guide en meditation. Og så skal vi have en dejlig portion suppe. Fordi jeg tænkte, at det er også en rigtig god vinterting at få en kop te og en portion suppe. Fordi det er der også noget rigtig god healing i. For vi skal hele tiden huske, at kroppen er vores bedste healer. Så den skal vi have med os hele vejen igennem. Så det er, at vi er et fysisk individ, og vi er sammen om at kalde på en større lysende kraft. Det lyder dejligt. Ja. Som jeg sagde i starten, så skal vi jo ikke have online-vennerne med i dag. Men det kan være, at du har lyst til at lave en lille meditation til alle dem derude, der kunne have lyst til lige at mærke ind i den her køndelmisse-energi og lysenergi, som vi vil arbejde med i dag. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Så gør du det, at du sætter dig på en måde, hvor du rigtig kan mærke, at du slapper af. Hvis du har problemer med ryggen, så læg dig ned og bare lyt. Og så start med at fokusere din indånding og din udånding dybt i dig selv. Luk dine øjne og mærk, hvordan du ånder ind og ud gennem dit hjerte. Føl, hvordan at indåndingen og udåndingen renser dig. Giver dig noget ny energi og hjælper dig til at slippe alt det, der står i vejen for din vækst. Indånding, udånding. Mærk, at du kontakter din krop. Og have en fornemmelse af, at du er langt mere end din fysiske krop. Indånding, udånding gennem din krop åbner dig for, at du kan mærke, at du er et åndeligt væsen. Ha' en fornemmelse af,
at den aura, som du har rundt om din krop, at den bliver aktiv, levende, og du føler frekvenser af lys og lyd der. Mærk, at der strømmer energi fra dit højre selv, som befinder sig op over dit hoved. 1,5 til 1 hel meter op over dit hoved er der et område, hvor du kan trække energi ned i dit hjerte. Indånding, udånding. Ha' en fornemmelse af, at din brystkasse er fyldt med det lys, du trækker ind der. Samtidig med, at du mærker, at du er grounded. At du mærker, at der er rødder under dine fødder, som du forestiller dig som energistrenge ned ind mod moder jord. Og mærk så, at du modtager energi både gennem din top, gennem dit kronechakra og gennem dine fødder. Tag så en dyb indånding og mærk, at du kontakter dit harechakra og have en fornemmelse af, at du afbalancerer dit følelsesliv. Mærk din indånding og din udånding. Og have en fornemmelse af, at dine følelser bliver stille og rolige. Og du ejer det, som er. Velvidende at enhver svær følelse kan løftes ind via lys til en højere vibration. Og have så fornemmelsen af, at du også mærker dit haleben. Og du kan ligesom jeg lægge dine hænder, så du ligesom får din bund i orden og mærker, at din krop, den har det godt. Mærk følelsen af, at hvis der er en spænding i dine skuldre, eller i din nakke, eller i dit knæ, noget ømhed, så kan du mærke, at din indånding og din udånding og det lys, som du arbejder med lige nu, går ind og afbalancerer, hvis der er noget i kroppen. Mærk så dit hjerte, og have en fornemmelse af, at du mærker luftelementet der. Ha' en dyb følelse af, at der er plads og rum til, at du kan modtage i dit hjerte, så din sjælskraft kommer igennem til dig. Og flyt så din venstre hånd ned og hold hen over dit solarplexus og mærk din ild. Mærk lyset. Mærk den kraft, der er i den indre ild, din indre passion. Og have en fornemmelse af, at dit solarplexus er i balance med din ild, så den brænder på en passende måde. Hverken for svagt eller for stærkt. Og tag så 3 dybe indåndinger og udåndinger. Og mærk så, du er klar til at vende dig ud af igen. Hvor du mærker, at der er nogle kræfter, der hjælper dig nu. Mærk, at denne her meditation også er en lille ceremoni,
og du har kunne bringe dig selv i en bedre balance. Og det er det nye, som vi gerne her fra de 9 porte vil invitere til. Så jeg glæder mig til, at vi mødes igen.